jeg lige se, hvad fik du? Nej, må mor smage en? Jo! Okay, tak. Er det gode? Hej alle sammen, og velkommen tilbage til vores kanal. Vi er lige i City 2. Ja, vi er lige i City 2 med min søster, hendes børn, og Michelle er hendes søn. Er det hendes søn? Jo. Så det er super hyggeligt, vi står der og venter. Vi er nummer, vi mangler 10 numre eller sådan noget fra at kunne få en hotdog. Hvordan er dem, du prøver der? Prøv at gå i den, skat. Det er en god forårsko. Og hvis nogen er i tvivl, så ser den faktisk sådan her ud. Det er den, hun prøver lige nu. Jeg synes simpelthen, den er så cute. Hvad for nogen end du med at vælge? Så vil Holly rigtig gerne have dem der alligevel. Hun sagde, mor, jeg vil gerne have, at der er en diamant. Er der diamanter, så vil du gerne have nogle super søde, og det vil være rigtig flotte til foråret. Og som mange af jer ved, så har Holly rigtig mange sko, men det er hver gang du spørger Holly, hvad ønsker du dig sko? Så hvis du siger til Holly, vil du ud og have en gave, så er det sko. Så Holly, hun vil bare have sko, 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 sko. Så har vi lige været i Dice Man og få sko til Holly. Hej skat! Skal du lige prøve de nye sko, mens vi var indenfor? De er da virkelig søde. Så har vi bare hellere skift til vintersko, når vi skal ud i bilen, ikke? Og de der virkelig søde skatter. Jeg har mere for at skoene på, når vi er så mange bil. Ja, hvis du meget gerne vil det, men du skal i hvert fald bare have dine vintersko på, når vi er udenfor. Skulle vi ikke prøve at se, om vi kan finde nogle brændte mandler, som du elsker? Der kan duften over det hele. Jeg kan prøve at se, hvor der er brændte mandler hen. Ja, man må ikke smide noget der. Jeg tror det her også, skat. Jeg ved godt, at når politiet kommer, når man bare har handlet, så må man ikke klare noget. Det er lige der, Holly, der kom til mandler. Ja. Må jeg lige se, hvad fik du? Nej, må mor smage en? Okay, tak. Er det gode? Så har vi været i City 2 og hygge, og nu er vi lige på vej. Eller vi er lige kommet til centeret, og vi skal ind og blande noget slik. Hvad er den der? Så skal vi bare lige finde en handske. Er det gode? Ja, det tror jeg. Det tror jeg også, det er. Og mor skal også blande lidt slik selv i dag. Det er ikke så tit, mor blander slik til sig selv.
mor blander også lige lidt, ikke? Hvad er det her, mor? Mm, det er karameller, tror jeg. Kan du godt lide guldkarameller, skat? Jeg har kun lige fundet nogle bøger og indtil videre. Mm. Og også en halskab. Og dejen, som du elsker. Ej, jeg skal have dumme. Hvor er halskab? Der. Det er vores hund. Jeg skal lige have dumme. I love them. Hvor er det halskab? Hvor er det halskab? Nå. Jeg tror bare, det ser. Skal du have de her, som vi elsker? Jeg skal i hvert fald have så mange. Skal du ikke? Hvorfor? Så fik jeg lige skåret nogle af mine yndlings der. Så har vi blandet en masse slik, og så skal vi lige kigge på det. Det hedder toilet. Må jeg se, hvad er det for et hus, jeg har fundet? Nå, et kattehus. Og også et rødt kattehus. Hvor der er slik i, og en figur, og... Hvad for en vil du have af dem? Den her. Vil du have den grønne? Den er rød. Så tager du det. Du må godt være en. Åh, du kan godt Nuki. Du må godt være en ting mere her, Aske. Her. Ja. Og alt vores slik, det står derovre. Så er det Nuki. Hvad er det her? Må se, det her op, det er chicken. Er det rødt? Der er også et eller andet heroppe. Hvad er det her for noget? Er det rødt? Må jeg se? Nej, det er grønt. Har der også sådan en her? Jeg kan få den op. Det ved jeg ikke. Vil du prøve den? Ja. Ja, og så skal vi bare lige over til vores slik herovre. Så har vi det hele. Hvor har du husket den anden? Er den her der? Der fik vi købt en masse slik, skat. Ja? Ja, det kan vi bare lige åbne. Tusind tak, fordi I så med, og vi ses meget snart igen.